Jeg hedder Michael Hoffmann, jeg er 50 år, bor på Frederiksberg, og jeg er selvstændig psykoterapeut og coach. Jeg har haft selvstændig praksis i 15 år, og jeg er i færd med at skrive en bog om psykoterapi og coaching. Det, jeg har arbejdet primært med i alle årene, er ressourcestærke mennesker, der har succes i deres liv, men som lige mangler lidt mere, der kunne justeres, for at det kunne blive endnu bedre. Den bog, jeg lige omtalte, den hedder, som er på udgivelse, den hedder Frihed med selvstændig virksomhed. Det, der går op for mig gennem alle årene, er, at der skal tre ting til at skabe en selvstændig virksomhed. For det første skal et produkt til, et produkt eller en serviceydelse. Det er jo klart. Punkt to er, at der skal et system eller et netværk, der kan få produktet ud på markedet. Og den tredje ting, der skal til, det er indehaverens holdning. Holdning til sig selv og holdning til sin forretning. For det er så meget forskelligt at være selvstændig, som det er at være lønmodtager. Det er lige så forskelligt, som det er nat. Men det kan læres. Det er noget med holdning at gøre. I mit arbejde med mine klienter har jeg opdaget, at der er to store blokeringer, der forhindrer folk i at få succes med deres selvstændige virksomhed. Den ene blokering, det er en gruppe mennesker, der har følgende udfordringer. Det kan være, at de har et negativt sind, de har en eller anden form for angst, og de har også et kontrol-gen, der skal fodres, og så er de perfektionister. Det er den ene gruppe. Den anden gruppe, det er mennesker, som har en barnlig indstilling, som er irrationelle, og som vil have dækket deres behov her og nu. Den første gruppe mennesker, det var den med negativ sind, angst, perfektionisme, den kendetegner også en helt anden gruppe i samfundet, nemlig spiseforstyrret. Og den her gruppe herovre med barnlig, irrationel, her nu, behovsdækkelse, kendetegner misbrug og afhængighed. Jeg har så taget værktøjerne fra de to her og bruger dem til at hjælpe selvstændige med at opløse deres blokeringer, således de får succes med deres forretning. Jeg har som sagt praksis på Frederiksberg, men telefonklienter i resten af landet. Jeg laver kurser, foredrag, og du kan kigge her på de forskellige menuer, der er, hvor du kan gå ind og læse lidt mere om, hvad det er, jeg laver. I øvrigt så kan du også få en gratis rapport om, hvad min coaching-terapi den går ud på. Jeg vil ønske dig god fornøjelse med at læse og se de her forskellige ting.